velkommen til den her waterboy flip video. Nej, så tæt på. Hej alle sammen. Velkommen til den her waterboy flip video. Bastian. Emil. Bastians telefon. Emils telefon. Emils fjes. Derop. Og det her. Fanden skal det altid ud dernede. Det her, det er bare det kringe. Hvis en anden, så var det virkelig kringe. Og jeg tror nok, I tænker, at det hedder så siger jeg nok, det hedder altså kringe. Ej, det er kringe. Den ligger helt dernede. Okay, jeg prøver derop. Landing. Pis, osten faldt ned. Helt. Den faldt helt dernede. Ej, jeg magter ikke være. Jeg fik lidt sår. Derfor jeg kunne se. Nej, jeg fik lidt sår. Emil, du har flyttet på papkassen med min gastsprøjter. Ja. Det går lidt galt det her. Nu følger jeg. Prøv lige. Sådan her. Sådan her. Skal den anden sådan? Så dårligt. Okay. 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 Så fucking tæt på. Det der, det er jo easy. Land den i den der blå og hvide bøtte. Ja, easy var Emil. Tæt på. Ja, mega easy var Emil. Hold din kæft. Se, det der, det er easy. Så nu skal vi prøve at lande her på. Og det kan jeg sikkert ikke. Faxe. Det er min yndlings. Sodavand. Åh! For det er min yndlings. Sodavand. Fuck, det er svært med den her. Tør tæt på. Fuck, det er svært. What the fuck? Jeg rammer hele tiden ind. Det er altid ikke. Den lander op ad muren. Bum, bum, bum. Nemt for ham. Det er min yndlings. Sodavand. Bastian! Jeg har beviser på kameraet på den lande. Ja, jeg skal da. For det er min yndlings. Sodavand. Og jeg har beviser igen. Jeg skal se videoen. Skal du se min video? Ja. Det er fucking easy. Jeg har beviser for 3. gang. Fuck, hvor nemt. Emil. Det er min yndlings. Se en vand hernede i. So close on. Giv min yndlings. For det er min yndlings energidrik. Hvis den havde landet, hvis den lige havde fyldt ned her og landet. For det er min yndlings. For det er min yndlings energidrik. Fuck. Jeg skal lige prøve noget. Guys. So close. Guys. Katten. Det er der. Så easy. Nemt. Troede ikke, det var så nemt. Troede ikke, det var så nemt. Nemt at lave butterflip. Okay. Så tag på den land på låget. Troede ikke, det var så nemt. Nemt at lave butterflip. Troede ikke, det var så nemt. Nemt at lave butterflip. Så tæt på, guys. Ved I hvad? Det her, det er faktisk nemt nok. Det her, det er bare det kring. Det hedder altså kring. Det her, det er bare det kring. Nej. Nå, rip. Det her, det er bare holy! Det her, det er bare det kring. Skal vi ikke til så? No, so close on. Guys, det her, det er for sygt, hvis jeg lander.
det her. For sygt, hvis jeg lander den derinde under. Du var tæt på. Guys, det er for sygt, det her. Du kan bare se min video på, så får du beviser på, at jeg har gjort det 3 gange i træk. Derovre. Okay, vi skal så meget prøve det der på trampolinen. Det lykkedes for mig 1 gang. En gang er det lykkedes for ham. Ja. Vi filmer det. Film mig, Niel. Jeg filmer dig og flasken. Hold lige mit kamera også. Vi filmer på flasken. Fuck! Fuck, det gik galt. Så tæt på. Nice! Du var fucking tæt på. Det er faktisk nemt nok, det her. Okay. Så tæt på. Hvad så? Kameraet. Jeg vil også lave lidt bottle. Husk ikke filme. Nice. Det her, det er faktisk nemt nok. Ja, okay, ja, det der, det er nemt at vælte. Min pas lige på, jeg skal lige vise guysene, hvad der er nemt. Det her, det er nemt. At Se. fail den. Nej, men det der, det er mega nemt at fail. Hey guys! Så man sådan, jeg har nok hørt om bottle flip. Bottle flip er for nemt. Det er for nemt. Intet er for nemt. For Det er for alt. nemt. Jeg troede ikke, det var så nemt. Nemt at lade en bottle flip. Holy. Den var så tæt på landet. Kan jeg selv rigtigt, den var mega tæt på landet, og den landede han ikke. Her. Nu, Fanta! Hvor er du henne? Fanta. Hvor fanden er Fanta? Ja, giv mig Fantaen. Fanta, nu skal vi lege. Fanta, vi elsker dig. Fanta, vi elsker dig. Du er mega fucking sej! Du er fucking sej! Fanta, du er så sej. Fanta, vi elsker dig. Haha. Altså alle dem, der hader Fanta, fuck jer. Fucking orange Fanta smager godt. Guys, der var så tæt på at lande på nu. Den her, det skulle I have set. Nej, men den var så tæt på lige at lande sådan her. Den kunne sagtens lige have givet sådan her. Ja, den landede seriøst lige her, og så fløj den helt herover og landede på låget. Kræfter dem igen. Okay, nu viser vi det. Fokuser. Fuck. Land den. Nej. Nej, den ligger inde i busken. Se det, guys. Se det. Okay, her er der ikke. Fucking tæt på. Guys, hvis der er nogen af jer, der hader Fanta, så skriv det i kommentaren. Så fucking hader vi jer. Nej, han hader jeg. Ja, jeg hader ham. Okay. Se, derop. Stor flæsk. Se der. Holy! Lille flæsk. Den fløj lige over dit hoved i det. Ja. Det tror jeg godt, jeg ved. En way. Her står der en lille flaske. Den står der ikke længere. Nej. Fordi den er så fucking irriterende. Så tæt på. Ej, men bare lige. Film det her. Guys. Den landede ikke. Det ved jeg godt. Det var tæt på. Landede ikke. Guys, jeg ved kraftigt. Guys, jeg ved kraftigt, hvad skal vi prøve. Vi får det efter. Hvor skal vi hen? Emil, kan du lige holde kamera? Woo. Så sidder vi her på det hvide. Hey guys, prøv lige at filme her. Bottle flip.
tæt på, guys. Mega tæt på. Mega. Se. Ikke sponsoreret det her. Fucking elsker det. Smager mega godt, det der. Har du overhovedet smagt? Ja, det smager mega godt. Ja. Nå, men jeg tror, at jeg vil sige tak for kigget. Og Og tak så ellers for kigget. ses vi I i næste næste bottle flip video. Ja. Fuck, det var tæt på. Husk at like og subscribe til den. Det glemte jeg at sige.